Hej, jeg hedder Laura. Hej, jeg hedder Clara. Og i dag er det torsdag den 12. december, og vi forsøger at lave en sæbe. Vi forventer at få et resultat, som er næsten ligesom de sæber, man kan købe i skolen. Vi forventer også, at sæben bliver velduftende og får en fin form. Og lad os så komme i gang. På med brillerne, og nu er det tid til fysik. Man starter med at anbringe 20 gram svinefedt i et bærglas. Derefter hælder man en passende mængde vand i et lidt større bærglas til vandbadet. Man putter 20 ml natriumhydroxid i et glas. Derefter tilsætter man 10 ml etanol ned i det samme bærglas. På med brillerne, for nu tændes bunsenbrænderen. Man putter fedtet ned i vandbadet, som sættes til opkogning. Hvis fedtet bliver for varmt, fjerner du bare bunsenbrænderen. Men pas på, det ikke kommer for tæt på gasserne, da de er meget brandfarlige. Det erfarede vi selv sidste gang, vi lavede dette forsøg. Når fedtet er helt smeltet, tilsætter du blandingen af natriumhydroxid og etanol. Kog blandingen videre på eftervarmen. Imens fylder du vand i et nyt bærglas. Men husk, der skal være en til at holde øje med det varme fedt. Du skal nu til at lave en mættet opløsning. Tilsæt salt til vandet og rør rundt, indtil der kommer bundfald. Blandingen fjernes nu fra varmen. Tag et nyt bæreglas og tilsæt den mættede opløsning og bland den sammen med blandingen af etanol, natriumhydroxid og fedt. Bland blandingen sammen, og der skulle gerne komme sæbeskum på toppen. Tilsæt den duft og farve du ønsker. I vores tilfælde er det mandarin, vi bruger til begge ting. Sørg for at få presset al den saft du kan få ud af mandarinen. Filtrer væden fra. Når væden er blevet filtreret fra, er det blevet til en fedtet masse. Vi putter massen over en tændstiksæske, så det får en fin form. Gør overfladen så glat som muligt, så sæben kan blive flot. Her er vores færdige sæbe. Men hvad er det egentlig, der gør, at det bliver sæbe? Må jeg hellere forklare det, min ven. Når man blander C15H31COOH sammen, som er en fedtsyre, i vores tilfælde svinefedt, sammen med NaOH, som er basen, bliver det til C15H31COONA, som er sæbe plus H2O, som er lig med det. Men jeg forstår det stadigvæk ikke. Så må min assistent forklare det lidt nærmere. Nu skal du høre, min ven. Her har du en fedtsyre. I vores tilfælde er det svinefedt. Grunden til, at det er fedtsyre og ikke bare alkohol, er dette nederst i forbindelsen.
Her har du natriumhydroxid. Natriumhydroxid er også kaldt NaOH. Det er en base. Baser kan godt lide at tage H'er. Syre kan godt lide at afgive H'er. Derfor afgiver fedtsyren et H. Basen afgiver Na, da det er overflødigt for at det er en base. Så er der plads til H'et. Så har du et færdigt sæbemolekyle. Nu forstår jeg det. Resultatet er, at vi har fået lavet en forholdsvis fin sæbe med en fin orange lyserød farve. Den dufter dog ikke noget, som vi kunne bruge. Den er blevet lidt for smattet eller lidt for vandet, og det kan skyldes, at da vi skulle lave den mættede saltopløsning, kom der lidt for meget vand i. Der står nemlig ikke i opskriften om, hvor meget vand man skal have i. Men alt i alt er vi rimelig godt tilfredse med sæben. Den har fået en fin pH-værdi, og det er bare super.